Det var det. Det er egentlig rigtig værd. Kom, du bruger mullerne, Pida. Look alive. Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som i dag er sponsoreret af X-Jump i Skovlunde, som er en trampolinpark. Dem har jeg teamet op med, fordi jeg gerne vil sætte lidt fokus på det her med, at motion og sundhed kan være mange ting. Det behøver ikke at være, at man løber 5 km udenfor på landevejene, hvis man ikke synes det er sjovt. Man kan også sagtens hoppe 2 timer i en trampolinpark, hvis man synes, det er federe, så længe man kommer ud og bruger kroppen. Så der skal vi ind nu. Mig og Fudi, vi skal hoppe derinde i 2 timer. Det tror jeg ikke, jeg har prøvet før. Sidst jeg var i trampolinpark, der var det bare 1 time. Så jeg tror, det bliver hårdt, men jeg tror også, det bliver mega sjovt. Nu er vi kommet ud til X-Jump. Jeg har fået min flotte sokke på. Og vi har lige set en lille sikkerhedsbriefing-video, så nu er vi klar til at gå ind og hoppe i 2 timer. Vi hoppede, og hold nu kæft, det var hårdere, end jeg lige husker det. Men det er også fordi, jeg er lidt et barn, så sådan, jeg bliver ved. Fudi synes også, jeg hopper som et barn. Hvor cute. Men det var virkelig, virkelig sjovt, og jeg kan varmt anbefale det. Nu har jeg prøvet den her i Odense, og så har jeg prøvet den her. Så ved jeg, at der ligger en på Amager, jeg også godt kunne tænke mig at prøve. Og så ligger der også en i Rom. Ja. Rush. Så det kan være, det skal være min mission at prøve alle. Der er det også en i Varde. Var det bare det? Kan ligge også det var det! Okay. Der er lige pitstop i alle de her inden turen. Går hjemad, jeg skal have købt nogle snacks til. Jeg skal have hyggeaften med min veninde Camilla, som også var med i min sidste video. Og så skal jeg have noget fint, for jeg er hungry. Det virker sådan. Tofu. Så er der helsefrokost! Jamen, vi er jo hjemme igen på Amager, jeg har fået skiftet til noget hyggetøj. Så ved man, it's a true friendship, når man kan se sådan her ud, og så stadig bare kunne tage hjem til hende, ikke? Men jeg har købt nogle snacks til Camilla og jeg. Camilla og mig hedder det faktisk i det her tilfælde. Det hedder Camilla og mig. Jeg vil jo ikke sige, at jeg har købt noget snacks til jer. Man vil sige, at jeg har købt nogle snacks til mig. Dørmanden blev sygt. Prøv at fordelt. Jeg købte en vandmelon, fordi det havde jeg lyst til. Så jeg købte sådan en dobbelt Twix, så kunne vi få en hver, eller hun kan spise begge to. Ej, nogen klar. Og noget masse dormix. Og så er der eddermame lidt til enhver smag. Er vi enige? Så nu pakker jeg det. Så cykler jeg flugst til Camilla. Nu er jeg kommet hjem til Camilla, og vi har valgt den nemme løsning. Klokken er med 6 nu, og vi har faktisk bestilt mad. Jeg har fået wok. Jeg tager noget endnu her, som jeg også gør sammen med min mor. Noget tofu, nogle nudler og noget grønt og nogle jordnødder. Og det ser mega lækkert ud, så vi skal sådan set bare have en chill aften, hvor vi spiser og ser film og spiser og ser film og hygger. Du har været ude i skolen. Ja. Så tror jeg, at det er blevet snack-tid.
Snakketid. Det er en god vandmelon. Velkommen til Katrine og Camillas vandmelonkøkken. Putsi. Nå, vi har fået lavet snackbord klar her. Vi har fået vandmelon, The Twix, noget Matador Mix, en marabu chokolade Camilla, hun har fået for nemlig, noget solvand. Og så Camilla i fuld gang med internet mobbe mig med, at jeg tager billeder til Instagram. Ja, jeg er god til det. Do it for the gram. Ja. Ikke Gonzo. Ja, du hedder Gonzo, selvom jeg er mest blæk. Ja, det skal folk ikke tage bogstaveligt. Nej. Skal jeg kalde os blæk? Skal jeg kalde os blæk? Blæk. Nu varmede vi op med Aladdin i fredags, så nu er vi fortsat med Madagaskar 3. Ikke? Okay, Mila. Det bedste. Og Splay. Splay, har du fået nyt navn? Det er rigtig godt, du har fået så meget nyt navn. Okay, den her video, der var med mig at køre. Hej, Finn. Nå, I need some candy. Det er dagen efter nu. Jeg glemte faktisk mere eller mindre, at jeg var i gang med at vlogge, men vi sad bare og så film, spiste snacks, spiste mad og hyggede, og så cyklede jeg hjem. Jeg var vel hjemme sådan 11:30 i går aftes eller sådan noget, men det er fint nok, fordi det er fridag i dag, og det vil jeg lige fejre ved at starte dagen med at smutte noget for at træne, og så tænker jeg sådan set lige, at jeg tjekker op med jer bagefter. Så fik jeg trænet, og jeg har været i bad, og nu er vi faktisk ude og gå en tur. For jeg har boet på Amager i lidt over et år nu, og jeg har faktisk aldrig været ved Amagerfældet. Så det skal vi have lavet om på, for der er vi på vej hen nu. Ikke? Han har glemt sin egen telefon, så nu bruger han min. Idiot. Det er lige her. Det må det være. Det står der. Så fik vi gået os en dejlig tur, og nu vil vi smutte ud og handle til ugen, der kommer. Jeg har det, som om det er søndag, men det er det jo egentlig ikke. Men vi skal handle til den kommende uge, og ja, jeg tænker bare, at... Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad jeg tænker. LD! Vi er tilbage, og jeg tænkte, at jeg for en gang skulle lige vise jer, hvad jeg har købt. Jeg har købt noget rød peber, fuldkorns krydder boller. Noget bladselleri, det er voldfrøderen. Jeg har købt nogle fuldkornsnudler, fordi ja, jeg ved ikke, om I kan fornemme på min vlog, at jeg har fået sådan en ting for tegnet. Nogle klude, noget rengøringsmiddel, broccoli-blanding, frosne grøntsager, wok-blanding, også nogle frosne grøntsager. Nogle Like Juicy Burgers, som er sådan en vegansk burger-ting, som jeg så, de havde på tilbud, så den skulle jeg lige prøve. To af de her veganske blåbær-yoghurter, jeg også lige skulle teste. Og så havde de tilbud på havremælk til 12 kroner. Så jeg har købt tre af dem her. Der er også pand på, det er mega smart. Godt tænkt af naturlig. Jeg har købt en remoulade light med mindre fedt i. Nogle frosne jordbær. Noget mørk chokolade. Og peanut butter. Og jeg tror sådan set, det var det. Så er der mad til ugen, der kommer du. Vi har lige fået bikset noget hurtig aftensmad sammen af nogle kartofler, vi har lavet i Active Fryen. Og noget grønt her. Og så har jeg taget den der wannabe meat bøf. Og noget ketchup og remoulade. Så vil vi spise aftensmad, og jeg har lige fået gjort en lille smule rent her på mit værelse, og smidt noget sengetøj til vask, som I nok kan se, og nu skal jeg til at redigere. Mig og Fudu snakkede faktisk lige om, hvor ømme vi var i vores mavemuskler og i vores ben efter hopning i går, så det giver altså et eller andet. Ja, men nu er jeg altså til at redigere, og så må vi lige se, hvor jeg tjekker ind mere næste gang. Jeg tror sådan set, at jeg vil til at runde videoen af nu, for der kommer ikke rigtig til at ske mere. I dag, jeg skal bare have redigeret færdig, og så have uploadet den, og så nok også lige slappet lidt af. Who knows? Men i hvert fald så vil jeg sige tak, fordi at I så med. Hvis I kunne lide videoen, så husk at like, og husk også at subscribe. Og ja, så glæder jeg til næste video, som forhåbentlig kommer inden længe. Hej!